Vi har arbejdet med kommunikation i form af politisk kommunikation, hvor vi har taget udgangspunkt i en debat om fattigdom i Danmark og har analyseret retorikken på området. Vi finder det relevant at undersøge, hvordan politikerne optræder i medierne, da de som den fjerde statsmagt formidler vigtige emner, der påvirker borgernes opfattelse af emnet, og de her emner har jo tit stor betydning for opbygningen af samfundets struktur, såvel som for vores dagligdag. Og vores problemformulering er så, hvordan italesættes fattigdom, og hvilken betydning har italesættelsen heraf haft for befolkningens opfattelse af emnet. Vi har benyttet os af fagene dansk og samfundsfag, og i dansk der har vi benyttet den hermeneutiske spiral, som er anvendelse af forforståelse, en analyse og så derefter en fortolkning af det kildemateriale, vi har benyttet. Og det er så den her debat mellem venstrefløjspolitikeren Özlem Cekic og højrefløjspolitikeren Joachim B. Olsen. Vores empiri er så den her debat, og her har vi foretaget en retorisk analyse, hvor vi har lavet en diskurs-, argumentations- og appelformsanalyse. Her har vi lagt fokus på at undersøge, hvordan parterne argumenterer for deres påstande, hvordan de gør brug af logos, patos og ethos, og hvilken betydning diskursen så har for italesættelsen af nodalpunktet fattigdom. Her er danskfaget så begrænset, og der kan man så gå ind og bruge den samfundsfaglige metode ved at belyse de politiske og ideologiske overvejelser bag parternes kamp for definitionsretten af begrebet fattigdom, og hvorledes italesættelsen af nodalpunktet så påvirker befolkningens meninger. Udover det så har vi brugt samfundsvidenskaben til at bruge den her deduktive metode, hvor vi overfører teorier om politiske ideologier, teorier og begreber som diskursiv magt på empirien for at forstå, hvordan definitionsmagten af begrebet fattigdom så har så stor betydning. Og empirien er jo som sagt den her debat, så der er altså tale om kvalitativt materiale. Det er noget kvantitativt datamateriale som empiri, og det har vi gjort til at beskrive, hvordan holdningen til fattigdom så har ændret sig efter den her debat. Hvor vi har fundet noget fra ugebladet A4, der har lavet en undersøgelse, som netop har at gøre med tal og beregninger. Så begrænsningen ved at bruge noget kvantitativt datamateriale er, at det kun giver et overordnet billede af tendenser, men ikke en sådan dybdegående forståelse. Ja. Så for at tale om fattigdom, der er nødt til at se på, hvordan det bliver defineret. Og det bliver jo defineret rigtig forskelligt. Man snakker jo oftest om det i en økonomisk sammenhæng, hvor det er defineret ud fra, hvor mange penge man har til rådighed. Og her der skelner man mellem relativ og absolut fattigdom. Relativ fattigdom er defineret i forhold til gennemsnitsindkomsten i landet. EU definerer det som, at hvis man tjener under 60% af gennemsnitsindkomsten, så er man altså fattig. Verdensbanken har lavet en fattigdomsgrænse, der lyder på, at hvis man lever for 12,5 US dollars eller derunder om dagen, så er man fattig. Den danske regering har så nedsat et ekspertudvalg, som definerer økonomisk fattige som værende personer eller familier, som i 3 år i træk har en indkomst under 50% af medianindkomsten, med en formue på under 100.000 kroner per voksen, som ikke er studerende. Og mange og også flere end dem, jeg har nævnt, er forskellige definitioner på fattigdom. Og det er selvfølgelig en forstyrrende faktor for forståelsen af begrebet, og kan også give anledning til, at de her debatter de netop bliver så modsatrettet, som de gør. Så for at kunne undersøge diskursen, så har vi jo selvfølgelig lavet en diskursanalyse af de her to politikers italesættelse af emnet. Og lægger vi ud med at se på Joachim B. Olsens italesættelse af emnet, så er hans diskurs sådan hård og kontant. Hans ækvivalenskæde indeholder ord med negative konnotationer, og det er ord som forkert, ikke værdigt og selvforskyldt. Modsat ham er Cekics diskurs blød og sympatisk, i det hun udelukkende taler om fattige børn med gaffatape om skoene og ikke har råd til lægeordineret medicin. Altså hun skaber de her billeder af, at man er nødt til at gribe ind over for de her børn, fordi det er så urimeligt. Så der er altså i høj grad tale om to antagonistiske diskurser i den her debat. Og begge parter kæmper selvfølgelig om definitionsretten til debattens nodalpunkt fattigdom, sådan så de kan bruge dem i forhold til deres egen politiske overbevisning.
Her spiller troværdigheden i argumentationen ind, da man med solide og troværdige argumenter kan vinde den her definitionsmagt. Egentlig benytter begge talere sig af appelformen patos. Olsen gør først i form af hans fortælling om generationerne før os, vores bedsteforældre for eksempel, som levede for at skabe det her rige land. Og så efterfølgende gør Cekic i form af hendes personlige oplevelser med de her fattige børn, da hun arbejdede som sygeplejerske på Nørrebro. Så den store forskel kommer i de argumenter, hvor de bruger logos appelformen. Her har Olsen en masse nøjagtigt udregnede eksempler, og han har en masse belæg for de påstande, som han kommer med, hvor Cekic egentlig kun kan forsvare sig selv med de patos-argumenter, hun allerede har brugt, altså spiller på den her urimelighed i samfundet, hvilket jo også er oplagt for hende at gøre. Udover det så kommer Olsen også med en gendrivelse. Det betyder, at han griber forud i hendes argument, og han forudsiger, hvad hun vil gøre. Og umiddelbart efter han har gjort det, gør Cekic præcis som han har forudsagt. Det betyder, at hun fremstår mindre troværdig og forudsigelig. Præcist, at venstrefløjen skaber og vil også skabe det her billede af fattigdom som et problem i landet. Hvorefter at Cekic så kommer med den her påstand om fattigdom grundet de oplevelser, hun selv har været en del af. Troværdighed spiller selvfølgelig en rolle, både i debatten, men også fra befolkningens side. Vi snakker også om, hvordan at den her italesættelse påvirker modtageren. Og hvis man kigger på Molins model, som kommer med nogle årsager til, hvorfor man har det standpunkt, man har, så er der den gren, der hedder personfaktoren, og herunder troværdighed, som påvirker individets valg af standpunkt. Så også for at se direkte på, hvordan konsekvenserne har været efter den her debat, har vi så fundet den her undersøgelse af ugebladet A4, hvor det fremgår, at flere er blevet mere kritiske over for kontanthjælpen, end de var før debatten. Så det har selvfølgelig også spillet en rolle i forhold til holdningsdannelsen. Zoomer lidt ind og ser på, hvorfor der overhovedet er den her store uenighed omkring fattighedsgrænsen. Så er vi kommet frem til, at uenigheden om fattigdomsgrænsen synes at være en kamp for definitionsmagten. En definition af, hvad fattigdom og hvad et anstændigt liv i det hele taget er. Den her kamp om definitionsmagten bunder givetvis i de ideologiske forskelle. Özlem Cekic, hendes ideologiske udgangspunkt, må formodes at være socialistisk, og typisk for dette ideologiske standpunkt er det her med at sikre lighed. Joachim B. Olsen er liberal og kapitalist, og her er ulighed ikke nødvendigvis ond, og graden af omfordeling ønskes ikke på samme måde høj. Den relative fattigdomsgrænse er derfor oplagt for Cekic at foretrække, mens den absolute er oplagt for Olsen at foretrække. Og her tydeliggøres kampen om den diskursive magt så en hel del. Denne kamp foretages ud fra hver af de talendes ideologiske overbevisning, som kan forklares ud fra den politologiske teori, Molins model, som jeg også refererede til før. Den forklarer de her faktorer, der har indvirkning på individets valg af standpunkt. Analyse og undersøgelse er kommet frem til, at fattigdommen kan defineres på forskellige måder. Der er, som vi snakkede om, relativt og absolut. Det giver et forskelligt billede af antallet af fattige og omfanget af problemet. Og dertil kommer alle de her patos-argumenter, der også handler om omfanget af problemet, særligt inden for landets grænser. Italesættelsen af emnet fattigdom er også jo betydeligt forskellig i debatten mellem Cekic og Joachim B. Olsen, i det hun omtaler fattigdom som det her kæmpe problem, hvor Olsen mener, at denne retorik er helt forkert, og at fattigdom ikke er et problem i landet. Og i og med, at han har flere belæg for sine argumenter og fremstår som den mest troværdige, mod at hans pointer har haft en større gennemslagskraft. Og det er også den holdning, som undersøgelsen fra ugebladet A4 afspejler.
da det her fremgår, at flere er blevet mere kritiske over for kontanthjælpen, end de var før debatten. Så der er i Danmark stor uenighed om, hvorvidt fattigdom er et problem, men majoriteten i befolkningen, nærmere 57,8%, er den overbevisning, at fattigdom udgør et problem i Danmark. Uenigheden om fattigdom kan så skyldes forskellene i ideologierne, og hvilket perspektiv man har på verden i det hele taget.